Trille, tralle, rolle. De elskede at løbe og kaste med bolde. Trille, tralle, trille, tralle, trille, tralle, rolle. Lav et trollehop, 6 hæng uden stop. Hoppe lidt på stedet, og så brøle, trolle, brøl. Fang grise. Trille hjælper bondemanden med at passe på grisene i svinestien. Trille skal holde vagt ved lågen, men lige så snart Trille vender ryggen til, smutter grisene ud mellem hendes ben. Og hun må skynde sig ud og fange dem. Men nogle af grisene er ikke lige sådan at fange. Se, skal vi kaste alle grisene ud? Er du klar? Så løber alle grisene. Nej, kast det. Kast det. Ud med dem. Kom ud med grisene. Skynd jer at kaste alle grisene ud. Ud med dem. Ud med dem. Sneglebold. Trolle og hans gode ven Snegl elsker at spille bold sammen. Men de gør det på deres helt egen måde. Trolle må nemlig hverken bruge sine hænder eller fødder. Men han må kravle og puste til bolden. Trolde vil kæles på ryggen. Alle trolde elsker at blive kløet, klappet og kælet på ryggen. Og en bold er slet ikke så tosset at bruge til det. Så tager den igen. Helt fed, så tager det. Kan vi puste den store? Du kan. Storkeleg. Trille og Trolle er taget ud på engen. De har fået øje på en stork, som spankulerer rundt på engen og hapser frøer. Det ser sjovt ud, så det vil Trille og Trolle også prøve. De har dog ikke lyst til at spise frøerne. Trille og Trolle er taget på bondemandens mark, og de er i drillehumør. De begynder at lege ram en ko. Det gælder om at ramme køerne inde på marken, og køerne er så sjove, at de hopper og springer og vælter. Slå blommerne. Ude i skoven er der et stort blommetræ med de sødeste blommer. Trille og Trolle elsker de blommer, men blommerne sidder alle sammen for højt op i træet til, at man kan nå dem. Derfor skyder Trille og Trolle bolden op i træet for at prøve at ryste blommerne ned. De øverste blommer er de bedste. Det gælder om at få bolden så højt op i luften som muligt.
stor succes lige i dagplejen i Odsherred har afprøvet trille-trolle på vores 0-3-årige børn. Vi har oplevet, at børnene, når de kommer i hallen med det samme ved, hvad det er, de skal. At selv det mindste barn på 8 måneder griber boldene, triller med dem, putter dem i spanden. Så trille-trolle kan varmt anbefales til børn mellem 0 og 3 år.